kommer lige fra Folketinget. Hvad er dit budskab til politikerne? Ja, det var jo, at den reform, der er lagt frem her, den bliver en katastrofe for flexjobberne. Og det gør det, fordi at man vil skære meget alvorligt de tilskud, som flexjobber i dag får. Det er sådan, at hvis man bare tjener mere end 22.000 om måneden, så vil man få en meget dramatisk lønnedgang. Det bedste ved den, det er, at man tager fat og prøver at lave det her rehabiliteringsteams og ressourceforløb, fordi det tager fat i nogle af de problemstillinger, som er i forhold til nogle af dem med de mest komplicerede eller nedsatte arbejdsevner. Men det løser jo ikke alt. Og den største problem ved det her, det er, at når det er sådan, vi når hen for inden og skal have nogle mennesker ind på arbejdspladsen, så er der ingen arbejdspladser. Og det vil sige, at så kan det her jo bare være en eksercits i at kvalificere ledige med nedsat arbejdsevne, men ikke nødvendigvis at få dem ind på arbejdsmarkedet. Samtidig er det også sådan, at dem, der er ledige i dag som flexjobber, dem er der desværre rigtig mange af. Der er 20% ledighed blandt flexjobber. De er jo blevet ramt meget alvorligt på den måde, at hvis de ikke er i stand til at skaffe sig selv et job inden for en 2-årig periode, så ryger de ned på en meget, meget lav, man kan sige, fattigdomsydelse på 10.000 om måneden. Så det er altså alvorlige ting, der er på spil. Ja, fordi for øjeblikket er der jo 20% arbejdsløse flexjobber. Så det er en drøm, eller hvad vil du kalde det? Jeg ved ikke, om det er en drøm, fordi hvis der er sådan, at regeringen kommer med nogle udspil i forhold til, hvordan man forpligter virksomhederne til at ansætte personer med nedsat arbejdsevne, specielt inden for det, vi kalder psykisk sårbare eller psykosocialt handicap, jamen, så kan det da godt være, at der er nogen af dem, der kommer i arbejde. Og det er dog trods alt bedre at være i arbejde, end det er at være ledig. Og specielt, hvis man så også har fået styr på sin, hvad skal man sige, hele situationen, både sin familie, sin økonomi og sin kompetence og sin psykisk sårbarhed, jamen så er det jo godt. Men det hjælper jo ingenting, hvis ikke der er et job. Så er man jo lige ledig. Så er man bare måske lidt dygtigere ledig. Det bliver solgt for, at man skal hjælpe de allersvageste. Ser du det som sandt, eller tror du med, at det er en besparelse? Hvad tror du der? Altså, der er ingen tvivl om, hvis du kigger på tallene, så er det en reel besparelse. Og at jeg har meget svært ved at... Altså, nu kan man oplægge en del af fællesskabet, men hvis man for eksempel tager flexjobber, så er det jo en dag en del af fællesskabet. De er ude på arbejdsmarkedet, og der er omkring 53.000 danskere, der arbejder i flexjobber. Så jeg har meget svært ved at se, at det skulle være et initiativ i retning af at få mere rummelighed og plads til mennesker med nedsat arbejdsevne. Nu gør det enormt meget ud af dem, de yngre mennesker, der har det psykisk svært. I forhold til de andre handicapgrupper med fysiske handicap, var det måske mere nogle varige funktionsnedsættelser. Hvis det var mig, så ville jeg være lidt sur over, at det er en forringelse for alle mennesker med handicap, uanset om det er mere midlertidigt eller det længerevarende handicap. Altså, nu er det sådan, at man kan jo kun få et flexjob, hvis det er sådan, at man har en varigt nedsat arbejdsevne. Det er rigtigt. Jamen altså, nu er jeg jo ikke psykiater, eller, men altså, det er rigtigt, det du siger, at der er sådan en forestilling om, at især de unge med psykiske vanskeligheder, og der kan man sige, vi håber selvfølgelig på, at behandlingssystemet bliver bedre og bedre, men der er jo heller ikke afsat tilstrækkelige midler til, at man kan tilbyde folk en relevant og hurtig behandling på det her område. Men når man nu gør det her, som man gør, så går man jo ind og siger, at vi skal finde nogle penge for at kvalificere indsatsen for de svageste. Dem tager man fra dem, der er på flexjob. Fordi der skal man spare en 5-6 milliarder kroner. For at bruge 1,5 milliard på at forbedre indsatsen, så bliver det sådan, at man egentlig fodrer hunden med sin egen hale. Så det er jo klart, at de mennesker, som er i flexjob, og måske får et nyt job, eller dem, som i fremtiden skal ansættes på væsentligt dårligere vilkår end de nuværende, jamen, de vil jo sidde tilbage med en underlig smag i munden, fordi så er det jo egentlig dem, der betaler for indsatsen, mens alle dem, der har et normalt arbejde, dem, som har en normal arbejdsevne, dem, som tjener rigtig mange penge, de endnu en gang går fri. Vi er jo også i en krise. Altså, det er jo ikke det er jo nemmere for folk med nedsat arbejdsevne eller helbredsproblemer at finde en plads på arbejdsmarkedet i dag. Så det er op ad bakke. Og det er også derfor, vi har efterlyst, altså, at reformen måske også havde nogle initiativer i forhold til og skabe et mere rummeligt arbejdsmarked, mere rummelighed over for folk med helbredsmæssige problemer. Og det man er mange af. Tror du, at arbejdsmarkedet bliver mere rummeligt? For det er jo ligesom det, der er forudsætningen for reformen. Ikke med den her reform. Altså, jeg kan ikke se initiativer i den her reform, der peger i den retning. Hvad siger du til den argumentation, der har været om, at når man er flexjob, jamen, så kunne man ikke være højt kvalificeret eller få en høj løn?
Hvad synes du om den type argumentation? Jeg synes, at hele fundamentet for flexjob, det handler på, at man kompenserer virksomheden for det, den ikke får, fordi der er nogen, der ikke nødvendigvis kan yde det lige så meget som deres kollegaer. Men hvis vi ser på den person, der har flexjobbet, så yder de jo det maksimale af, hvad de kan, og de har nogle kompetencer, de har måske en akademisk uddannelse, eller en faglært uddannelse, eller et eller andet, og så skal de selvfølgelig have den samme løn som andre. Både fordi det giver anerkendelse på arbejdspladsen, men også fordi en liter mælk, den koster altså nu engang det samme, nede i brusen for alle mennesker, uanset hvilke løn de får. Hvad er chokeret der mest i udspillet, eller hvad er du mest overrasket over? Altså, jeg er mest overrasket over, at det lykkedes. Altså, man startede det her udspil med for et halvt år siden med en kampagne mod de højtlønnede flexjobbere. Og det har ligesom bidt sig fast i måden at diskutere det her på, ikke? Så nu, at man har diskuteret meget de her 5% meget højtlønnede flexjobbere. Og så har man glemt, at der er en hel masse, 95% af flexjobbere, som ikke er højtlønnede og som arbejder hver dag, ikke? Så det er en misforståelse, det er en misforståelse, at man ikke skulle kunne være højt lønnet i et flexjob. Det er en misforståelse, synes du? Altså for mig at se, så handler lønnen jo om, hvad det er, vi skal leve af, og vi skal være selvforsørgende ved. Og derfor så skal lønnen jo matche det, som andre får i sammenlignelige job. Og derfor så bliver vi nødt til at sige, jamen så skal en person med flexjob også have det samme som andre. Ellers så bliver det jo sådan en almisse tankegang, så noget med, jamen, så kan vi give noget til nogen. Ikke? Det kan jo ikke være rigtigt, at vi skal give så meget i tilskud. Og det er faktisk ikke det, man gør. Man giver jo tilskud til virksomheden, man giver ikke tilskud til personerne. Personerne får den samme løn som alle andre, fordi de yder det maksimale af, hvad de kan. Altså, der ligger i selve reformen, der ligger der jo en eller anden forestilling om, at folk ikke arbejder så meget, som de kan. Fordi de er dovne. Ja, det kan man så sige. Altså, i hvert fald mener man, at der er nogle muligheder for, at folk kan gå ned eller op i arbejdstid. Og vi har lavet forskellige undersøgelser. Vi har også lavet en undersøgelse sammen med HK. Den viser, at folk, der har helbredsproblemer, de får det altså ikke bedre. Det ligger næsten i sagens natur. Men de yder den arbejdsindsats, de kan. Og det vil sige, at de her såkaldte incitamenter til at arbejde mere osv., dem har vi ingen formodning om at virke. Og det bliver man bare nødt til at respektere. Og det er jo det, som Folketinget, eller regeringen i hvert fald, ikke synes, at vi respekterer i øjeblikket, det er, at man yder det maksimale af, hvad man kan, og hele forudsætningen for flexjob og for overhovedet at komme ind på arbejdsmarkedet, det er jo, at man er en ligeværdig kollega. Prøv lige at forklare det til serien, som ikke rigtig forstår det. Jeg har forstået det nye forslag sådan, at arbejdsgiveren betaler den fulde løn, for eksempel i 15 timer, og så får man så kompensation for resten, man ikke arbejder. Er det ikke rigtigt, eller hvad? Nej, jeg vil vende den om at sige, at vi beslutter i fremtiden, at vi giver flere mennesker førtidspension, fordi det er det samme niveau. Og så for hver gang, du tjener noget, så får du lov til at bevare 70% af det, mens din førtidspension bliver reduceret med 30%. Så kalder man det bare flexjob, men det er jo førtidspension. Og når man har nået 36.000 kroner, så forventes man jo at være fuldtidsansat og yde nøjagtigt det samme som andre. Men så har vi jo ingen nedsat arbejdsevne. Så det vil sige, at det er utopisk at tro, at man med et flexjob vil kunne komme op på det. Så man vil altid blive en lavere lønnet medarbejder. Ja, det er svært at spå, men altså jeg håber da, at vi har gjort en masse for fra LAF's side på at komme med i hvert fald konstruktiv kritik af det her forslag. Jeg håber da, at der bliver lyttet lidt til vores indvendinger. Jeg har også indtryk af, at politikerne sådan set lytter, men det er måske også for komplekst til dem at finde ud af. Det er desværre indtryk af nogle gange, at den her meget komplekse lovgivning, den har man ikke rigtig sat sig over i. Også når man har en job på en virksomhed, så vil der også være skånehensyn, selvom man er ansat for 15 timer. Man vil jo ikke nødvendigvis kunne ud fuldt skrue, ligesom alle andre for eksempel. Nej, det vil altid være sådan, at hvis du har nedsat arbejdsevne, så vil du typisk enten arbejde på nedsat tid, fordi du ikke kan være der så mange timer, eller så vil du være der lige så mange timer som de andre, men vil bare arbejde med nedsat hastighed. Og de ting, det er jo sådan individuelt. Og det, sådan er det bare, når det er sådan, at vi skal have flexjob. Jamen sådan er mennesker. Det, der er vigtigt, det er, at vi yder alle sammen det, vi kan. Det vil sige, ret og pligt bliver opfyldt.
Ja, næsten i ekstrem grad. Fordi de fleste mennesker i fleksjob, de yder sammenlignet med andre faktisk mere relativt, fordi de er mere trætte, når de kommer hjem. De er yder en større indsats, fordi det får større konsekvenser for deres liv generelt. Og dermed så er det simpelthen, det er så vigtigt for mennesker at være på arbejdsmarkedet. Men det er også vigtigt, at man kan få den løn, som man kan leve af. Den der kritik, der har været om, at folk jo bliver stavnsbundet i deres flexjob, fordi de overgår til de nye refusionsregler, hvis de får et nyt job. Mm. Er det hensigtsmæssigt, eller hvordan forholder du til det? Jeg synes, at kritikken den er lidt skudt for højt, fordi altså, hvis man har et job, og man skifter job ude på arbejdsmarkedet, så er det jo ingen garanti for, at man kan få et job med den samme løn. Så låser man sig fast i et system, hvis man kun vil søge job, der giver lige nøjagtigt den samme løn, som man har haft tid til. Det er det, der skal være fleksibiliteten på arbejdsmarkedet. Hvis man bliver ledig, så er man også klar til et job, der har en lavere løn, end det man kom fra for at få et job. Og hvorfor skulle det være anderledes for flexjobber? Det kan jeg så ikke se, at det skulle være anderledes der. Hvordan har du det med, at dem, der skal lovgive på området, egentlig ikke rigtig ved så meget? Det ryster mig. Altså, det ryster på en eller anden måde min demokratiske fornemmelse, ikke? Fordi at man har jo tillid til det politiske system, og jeg synes tit, at der kommer nogle udsagn, som viser, at man ikke rigtig forstår, hvad det her egentlig handler. Jeg har selv prøvet at være ledig, hvor jeg tog et job, der var lavere lønne end det, jeg havde, for at få et job. Og det kan man sige, det gør man på arbejdsmarkedet, selv hvis man er fleksibel og er interesseret i at have et job. Så går man efter at finde et job frem for at gå ledig og gå på dagpenge. Så kan man så sige flexjob, og jamen altså, hvis de mister deres flexjob, så kan de godt tage et andet flexjob, selvom det er til en lavere løn. Og der er jo ingen, der så hindrer dem i at søge et nyt flexjob til en højere løn, hvis de kan få det. Det er jo så det, der er lagt op til, at det skal være samme vilkår som på resten af arbejdsmarkedet, og det kan jeg egentlig godt se, at der kan være sådan en rimelighed i. Men er forskellen ikke, at når man har et flexjob, så er det fordi, man har handicap, som gør, at man netop ikke kan arbejde på de vilkår med andre? Jo, det er det, og det er der, hvor man skal huske på, at alternativ til flexjob, det er førtidspension. Alternativ er ikke, at man tager et almindeligt job. Det her forslag generelt sådan overordnet set, ser du det primært som et forsøg på at hjælpe mennesker, eller primært forsøg på at spare en masse penge? Jeg tror, at jeg vil se det her som et forsøg på at hjælpe nogle mennesker ind på arbejdsmarkedet. Men der hersker ingen tvivl om, at der er også en spareøvelse i det. Fordi ellers så vil de jo ikke komme pengene i finanskassen, vel? I Finansministeriets store pengekasse. Så de vil bruge nogle penge, og de har et oprigtigt håb om, at der er nogle flere, der kommer på arbejdsmarkedet. De kommer der ikke, fordi der ikke er job. Og de kommer der på dårlige vilkår, end der er gældende i dag. Om 10 år, når man ser tilbage på den her reform, hvad tror du så fremtidens dom vil være? Jeg tror, at når vi når frem om 10 år, så vil vi have flyttet rundt på nogle passive mennesker, nogle ledige mennesker. Og jeg tror sådan set ikke, at øvelsen den lykkes. Fordi hvis ikke vi gør noget på arbejdsmarkedet, så er der jo ikke nogen sted at blive ansat. Og så vil man bare være ledig i en anden kasse. Og dermed så har vi jo fejlet. Regeringen har fejlet. Folketinget har fejlet, hvis de har vedtaget lovgivningen. Og så vil de sandsynligvis gøre det samme igen. Og så bliver det bare med endnu en gang, med lidt mere salami, der bliver skåret af. Og det er simpelthen ikke, det er simpelthen ikke i orden. Og vi har også selv sat os ned for alt tilfælde skyld og regnet lidt på de højtlønnede flexjobber, som har været meget omtalt. Og selv for deres vedkommende kan man sige, at hvis de betaler skat og så videre, så er de faktisk et netto bidrag til samfundet. Man bliver nødt til, når man er lovgiver, så bliver man nødt til både at sørge for og tage vare på mennesker. Man bliver nødt til at sørge for, at de får en ordentlig løn. Men det vigtigste af alt, det er, at man sørger for, at de får et arbejde. Fordi det er jo det hele, det drejer sig om. Ellers så kommer man jo på førtidspension, eller langtidsledighed, eller langtidssygdom, eller noget andet. Ikke? Når nu jobben ikke er der, er det så fordi, at der er diskrimination ude i samfundet, eller fordi man mangler nogle kompetencer til at kunne fylde dit job ud? Hvad tror du, det er? Jeg tror, når vi taler om de her cirka 20.000, mennesker, som er på ledighedsydelse, så handler det om nogle mennesker, der ikke har kompetencer, eller altså både sociale og faglige kompetencer, det skal de have. Men for overhovedet at blive ansat, så kræver det, at der er et job. Og jeg tror simpelthen ikke, at virksomhederne de er rummelige nok
til at håndtere den del af menneskeheden, der har så stærkt en nedsat arbejdsevne, eller som har psykisk sårbarhed som deres store problem. Og dermed så bliver vi nødt til at sørge for, at rummeligheden på arbejdsmarkedet bliver væsentligt større, og det gør vi nok kun ved at forpligte virksomhederne gennem konkret lovgivning. Hvad tror du er sværest, at inkludere et menneske med et fysisk handicap, eller lave en tilpasning til et usynligt handicap? Jeg tror, at alle erfaringer viser, at hvis du har et fysisk handicap, så er det nemmere, fordi man forventer en eller anden form for stabilitet. Man kan tale med mennesker, man kan kommunikere med mennesker, man kan forvente noget bestemt. Altså, der er ikke sådan en uforudsigelighed i det. Men når vi kommer over i mennesker med psykisk sårbarhed, så tror jeg, at der mangler meget rummelighed på arbejdsmarkedet, fordi så mangler de empati, de mangler fleksibilitet, de mangler alle de ting, alle de bløde værdier, som der desværre ikke er plads til på et moderne arbejdsmarked, uden at vi skaber det gennem en eller anden form for forpligtelse, skråstreg, tvang